Velkommen til Skibene på Holmen. Her ligger Koldskibsmuseet, der i dag består af tre skibe. Fregatten Peter Skram, der ligger nedenfor her til venstre. Og vi har missilbåden Seested, der ligger nede foran mastekranen. Og herovre i venstre side, et stykke henad på bredbænken, som det hedder, der ligger ubåden Sælen. De tre skibe udgør Skibene på Holmen og Koldskibsmuseet, der fortæller om det danske søværns indsats under den kolde krig. Skibene ligger på Nyholm, og jeg står i øjeblikket på toppen af mastekranen fra 1749, der er centrum i Nyholm. Nyholm, det er flådens gamle base. Området blev etableret i 1690, og i de efterfølgende år blev udbygget til at være flådens hovedbase. Og det var det indtil 1990'erne, hvor man flyttede ud til Korsør og til Frederikshavn. Velkommen på Skibene på Holmen. Her er vi så nu ombord på Peter Skram, hvor vi står ved siden af femtommerkanonen. I baggrunden ser man Seested, der ligger under mastekranen, og over på bredbænken over har vi ubåden Sælen liggende. De tre skibe udgør Skibene på Holmen, og når man er ombord på dem, så kan man få en helt unik oplevelse af, hvordan et dansk krigsskib så ud under den kolde krig. Alle tre skibe står i dag fuldstændig som den dag, de er belagt op. Og derfor får man et helt, helt specielt billede af, hvordan skibet var indrettet, hvordan det så ud, hvordan alle rummene var brugt til, således at man får en masse informationer undervejs her. Der er sat skilte op på alle tre skibe, så man kan se, hvad det er, man ser. Man kan også gå ind med sin telefon på en app med en QR-kode og få yderligere informationer om alt det, man oplever. Og så er der en helt unik ting, som er særlig ved det her museum, og det er, at man må gerne røre ved tingene. Så velkommen ombord. Her står jeg så ved 3-tommerkanonen, 76 mm kanonen ombord på Seested, et af de tre skibe på vores museum her på Holmen. Man kan komme ombord og se skibene, man kan købe billetter over i vores billetbod her bagved, over ved Peter Skram. Man kan også, hvis man hellere vil holde et større eller mindre arrangement, det kan være en fødselsdag, det kan være et firmaarrangement, det kan være et seminar for et firma, så kan man leje nogle af vores rum ombord på Peter Skram, og så kan man holde sit arrangement der. Det er der mange, der gør, fordi det er det unikt at kunne holde noget i et miljø, som det var helt oprindeligt, da skibene sejlede i sin tid. Det får man ikke andre steder i Danmark. Så velkommen ombord. Her sidder vi så i operationsrummet, O-rummet som det kaldes, på fregatten Peter Skram. Jeg sidder her ved Zeppelin-systemet, som var det system, man brugte til at lede kampen til søs i det første elektroniske system, man fik i det danske søværnet. Man kan sige, at O-rummet, som vi sidder i, det er skibets hjerne, og maskinrummet, det er skibets hjerte. Det er en af de ting, man kan opleve på Skibene på Holmen. Der er mange andre oplevelser. Hvis man vil vide mere om, hvad man kan se herude, så kan man blandt andet gå ind på vores hjemmeside på skibenepaholmen.dk.